Nu behøver du altså ikke at drømme mere. Lån fra 5.000 til 300.000 kroner på ikanobank.dk. Ikano Bank. Gør det nemt at låne til livet. Superbest fejrer 15 års jubilæum med masser af forrygende knaldtilbud. For eksempel har vi lige nu 1,5 liter legetodervand for kun 9,95, og der er Kærgården for 10 kroner. Vi har også en kæmpe jubilæumskonkurrence, og i den her uge, der er der gavekort på højkant. Velkommen til jubilæum i Superbest. Et kvarter igen, og nu skal der snart til at ske noget, hvis de skal have vendt det her. Ah, dumt at spille kort, når de har så mange folk inde i feltet. Men godt spillet af Miller der. Og nu skal han altså passe på, Steiner. Kortene sidder meget løst hos dommeren her i anden halvleg. Det kunne godt ligne et rødt kort, det der. Men heldig, det har altid været. Nu kan du få op til 1000 kroner i oddsbonus på danskespil.dk. Og husk, de tårnhøje kommatal er kommet for at blive på oddset. Janus Bakravi har hjulpet bortførte børn, men har også selv været bortført. Jeg tuder og græder og siger, nu må du forstå, jeg gerne vil hjem. Jeg vil så gerne hjem til mor. Og så siger han til mig, at nu skal vi bo her resten af livet. Nu tager han tilbage til Jordan for at konfrontere sin far. Man kan jo ikke bare glemme sin fortid. Og i station 2 handler det om 21-årige Jim Aydin. Hvorfor skulle han sparkes og trampes ihjel? Og hvem gjorde det? Station 2 og Efterlyst. Men først er det Janus egen historie i De Bortførte Børn i aften her på TV2.